Så skal du præsentere. Okay. What's up? I dag har min far og Monika med. Og vi skal lave Bean Boozled challenge. Okay. Mens du stadigvæk smager godt. Ja. Den første, det er enten bræk eller pære. Nej, eller Jo, det er det, den orange. bræk eller fersken. Okay. Ja, og fersken. Vi prøver. Ja, det er fersken. Wow! Jeg fik en god. Er der ikke en anden så? Ej, så bliver det bare med, men hvis den er... Ej, det er også bræk. Det er så ulækkert. Nå. Okay. Okay, nu er det mig. Okay, Og vi prøver næste. videre. Skal vi gerne få en, der kan smage godt nu? Smørpop. Ja, så fik en god. Jamen, du skal jo ikke spise uden nice. Det er enten smørpopcorn eller rødden Nej, det er jo æg. den her. Nej, det er rødden æg. Det er den der Nej, rødden det æg. er- Så, okay. Bottoms up. Okay. Nej. Jeg gider ikke den der. Adam, ved du hvad for nogle der er de ulækre, og så har du lagt dem over til os? Rød. Hvad er det brun så? Det er hundemad. Øj, hvor er den ulækker, den der. Hundemad eller Ikke til Så mig. hvad er det en terror? Okay. Hundemad eller chokoladepudding? 1, 2, 3. Det er sådan chokolade. Trænger til noget lækkert. Hvorfor? Det er hundemad der. Hvad er det? Chokoladepudding. Ja. Jeg har fået 3 dårligt. Ja. Så er lige sidste her. Hvad kan den sidste være? Det kan være Stinky Socks eller Tutti Frutti. Jeg siger, det er en Tutti Frutti nu. Jeg håber det. Det. Woo! Åh. Den var rigtig god. Den var meget vand. Hold kæft, hvor er den god.